Hej folkens! Elbiler er noget rigtig, rigtig mange i Danmark begynder at blive rigtig interesseret i. Og med gode grund. Elbiler er rent faktisk begyndt at blive noget, hvor at herre fru Danmark snart begynder at rigtig kunne få råd til dem. Og noget de normale mennesker ikke behøver at være direktør for at kunne få. For eksempel kan en Model 3 fås helt ned til 375.000 nu. Og det er altså en Tesla, som er normalt kendt som du ved, de der dyre direktørbiler. Og der findes også rigtig, rigtig mange andre mærker, som der er ude og som er på vej. Og der er allerede biler på vej til helt ned til 250.000. Så det begynder at være noget, hvor de fleste kan være med. Og logisk nok så spawner det et meget, meget berømt spørgsmål. Og et spørgsmål, som egentlig ikke er så underligt, hvorfor mange stiller. Det er, hvordan oplader man sådan en elbil her? Og det er også en stor bekymring, rigtig mange har. Fordi det er jo ikke så underligt at tænke på. Vi er vant til benzinbiler. Vi er vant til, at når vores bil har brug for mere energi, jamen, så kører vi bare ned til en benzintank, vi åbner for dækslet, vi sætter snotten i, og hov, der er ikke noget sted, du kan proppe benzinen i bilen. Hvad gør man så? Hvordan lægger du så benzin i den her bil her? Hvordan har jeg nogensinde tænkt mig at komme nogen vejen hen? Og det er jo her, hvor den store forskel er, at du fylder ikke benzin i den her bil her. Du fylder strøm i. Og det kan godt virke meget forvirrende, at skulle oplade sådan en elbil. Der er mange forskellige termer. Der er kilowatt, der er faser, der er type 2, CCS, CHAdeMO. Alle mulige mærkelige udtryk, du aldrig har hørt før. Og det kan lyde meget, meget intimiderende og meget uhyggeligt, men det er faktisk slet ikke så besværligt i sidste ende. Når du først lige har sat dig meget kort ind i det, så kommer det egentlig ikke til at føles meget anderledes end at oplade din mobiltelefon, som du alligevel gør hver eneste dag. Og det er egentlig ikke en helt underlig analogi at sammenligne din mobiltelefon og din elbil. Fordi i sidste ende oplader du et batteri, der sidder i din mobil, og i din elbil der sidder der et enormt stort batteri, som du også oplader. Lige for at få det på det rene, så ved jeg, at der er en stor myte, og der er rigtig, rigtig mange tror, at den tid, det tager at oplade en elbil, er altid den samme. Det vil sige, hvis nu for eksempel du har kørt 10 km, jamen så tager det 7 timer at oplade den. Det passer altså simpelthen bare ikke. Det er ligesom en normal benzinbil. Du fylder op fra der, hvor du ligesom har nu. Det er ikke sådan, så fordi du begynder at oplade den, så mister du alt det, du havde før. Det er der intet med. Det er sådan, så du tilføjer til toppen. Så hvis du har kørt 10 km, jamen så har du kun brug for at oplade 10 km på bilen. Så når du skal oplade en elbil, så skal du først og fremmest vide, hvad stik har din bil? Det mest typiske stik, som der sidder i næsten alle moderne elbiler i dag, det er et type 2 stik. Det er et stik, der driver vekselstrøm. Og det er det stik, du nok sandsynligvis kommer til at bruge 95% af tiden, som du kommer til at bruge et bestemt sted derhjemme. Du vil nok opleve, at det meste af din opladning kommer til at foregå i dit eget hjem. Især hvis du har din egen indkørsel, så bliver det super nemt, og det bliver virkelig lækkert for dig som elbilejer. Fordi når du har din egen indkørsel, jamen, så har du mulighed for at få eventuelt opsat en ladeboks, eller du kan selvfølgelig også bruge noget lignende det her, som der er et mobil laderkabel, også kendt som et mormorkabel. Det kan så tilsluttes til f.eks. stikkontakten, eller til et industristik, hvor du så bagefter har mulighed for at trække lidt strøm derud igennem. Dog kan det allerbedst anbefales at skaffe dig en ladeboks. Det kan du få en elektriker til at sætte op for dig. Det koster omkring de 5-8.000 kroner at få sat en ladeboks op. Men det garanterer dig så til gengæld, at når du kommer hjem, det eneste du skal tænke på, det er at tage stikket op fra din ladeboks og sætte direkte i din bil. That's it. Du oplader nu. Du skal ikke længere tænke på det. Og det gør virkelig, at hele processen med at oplade er slet ikke så besværligt, som mange folk går og tror det er. Fordi 95% af tiden er al din opladning bogstaveligt talt bare gå ud af bilen, sæt stikket i, og så skal du faktisk ikke tænke over det længere. Hvor hurtigt du så kan oplade, det afhænger 100% af, hvad bil har du, hvilken ladeboks har du, kan dit kabel trække alt det, kan dit elnet trække alt det, som du prøver at trække og sådan noget. Det kan være meget kompliceret. Hovedreglen er lidt, hvis du bor i et dansk hjem, så kan du forvente at kunne trække omkring 11 kW max. Det lyder kompliceret kilowatt og sådan noget der. Det skal du egentlig være så nervøs for. Kilowatt er egentlig bare en målenhed for strøm, og fortæller egentlig bare, hvor meget strøm, der kører igennem et objekt. Det er egentlig ikke så svært, og i de fleste biler, der vil den oversætte det til, hvor mange kilometer du cirka i timen tilføjer til en bil. Men de fleste elbiler er 11 kW omkring 60-70 km i timen. Med andre ord, hvis du har en ladeboks ude på væggen, jamen så kan du faktisk fylde din bil helt op på omkring de 6 timer.
Så med andre ord, hvis du går i seng og sover, så sover du som regel i 8 timer, jamen så er din bil allerede helt fyldt op. Hvilket vil sige, at du behøver egentlig aldrig nogensinde tænke på at oplade din elbil i din normale hverdag, for den er altid fyldt, når du står op om morgenen. Det er enormt nice og fungerer virkelig, virkelig godt. Men hvad så, når du skal ud og køre langt? Og det er her rigtig, rigtig mange bliver enormt skeptiske med elbiler. Hvordan fungerer det? Skal jeg så stå 7 timer og oplade? Det tager jo 100 år, jeg kommer jo ingen vegne. Jeg skal jo køre 600 km. Åh nej! Og det er her rigtig mange har det med at blive meget skræmte med elbiler. Og hvad kan man sige, blive virkelig nervøse for, at åh nej, kan jeg det? Det er det, vi meget typisk kalder for range anxiety. Du bliver simpelthen nervøs for, har jeg nok rækkevidde? Nu er Tesla Model 3'eren der, vi har en lidt ekstremt eksempel, for den kører alligevel omkring 500 km på en opladning. Det er lidt mere den ekstreme side. Men hvis vi tager en tur fra Middelfart til København og tilbage igen på samme dag, det er jo en lang tur, og det er også der, hvor du kan forvente at skulle oplade undervejs. Men I vil nok blive overrasket, når man hører, hvor lidt opladning der egentlig faktisk skal til. Vi har selvfølgelig sørget for at få opladt bilen derhjemme med vores type 2-stik fra vores opladerboks. Så har vi sørget for at oplade den til 100%, sådan så vi har masser af rækkevidde. Vi kan køre hele vejen hen til København. Og når vi så når til København, jamen der har vi stadigvæk strøm tilbage. På vej tilbage, der stopper vi forbi en Tesla Supercharger, som er det, man kalder for en hurtig oplader. Så hvad er en hurtig oplader for noget? En hurtig oplader er, at i stedet for at du bruger den oplader, der sidder inde i bilen, der er nemlig en lille boks i bilen, der sørger for at lave vekselstrømmen fra dit type 2-stik om til jævnstrøm, som oplader batteriet. Men når du bruger en hurtig oplader, så bruger du en ekstern oplader. Det vil sige, du bruger en oplader, som ikke er inde i bilen, men du derimod kobler den direkte til dit batteri. Og der kan man oplade meget hurtigt. I nogle elbiler er det vi helt oppe i 250 kW. Det er sindssygt meget strøm. Det er crazy meget strøm. Men det er nok hurtigt mere end 23 gange så meget, som du får ud af din ladeboks derhjemme. Det er crazy meget, og det afhænger selvfølgelig alt sammen af din bil og hvad stik din bil har. De populære stik her er CHAdeMO og CCS. Og de fleste biler nu til dags bliver leveret med CCS. Og det er egentlig bare et type 2-stik med to hurtig opladningspins nede i bunden. Meget, meget simpelt faktisk. Så hvor længe ender vi så med at skulle holde pause for at oplade på vej hjem fra København? 15 minutter. Og det endda med en gammel version. Bilen kan faktisk oplade hurtigere i dag, end den kunne på det tidspunkt. Så i sidste ende, der tog turen 15 minutter mere, og de 15 minutter blev brugt på en tissepause. Så det er meget overvurderet med opladning, og det er en ting, der er meget unødvendig nervøsitet over. Vi kan også prøve at tage et eksempel på en lidt længere roadtrip til Heide Park, som vi havde her for nylig. Og der endte vi med at have cirka 1,5 times opladning i alt. Og det kan jo også igen lyde meget, men der skal man selvfølgelig huske, at vi kørte omkring 180 km i timen på motorvejen. Der æder du din batteripakke rimeligt hurtigt i forhold til, hvis nu du kører 130 km i timen. Så den tyske motorvej kan godt æde det batteri lidt hårdt, men stadigvæk var det ikke det store problem, og vi opladte endda langsomt, fordi vores batteri var koldt, og det er senere end også noget, der er blevet fikset i opdateringer. Men ja, hvordan finder man så ud af, hvor man skal oplade henne og sådan noget der? Jamen, der er gode sider, såsom PlugShare, der fortæller dig, hvor at der er stik henne, hvilke stik de har, hvad netværk de tilhører, og det er lidt en anden suppedage. Jeg måske skal gå ind i en helt anden video, hvordan det hænger sammen. Nu er jeg jo selvfølgelig testlejer, så jeg nævner selvfølgelig lige Tesla Supercharger, men det er fordi, det simpelthen er så nemt med dem, fordi de bliver bare vist på skærmen. Så du bogstaveligt talt bare klikker på den og siger, at jeg vil gerne derhen, eller så kan den også anbefale dig dem på vejen hen, så du ikke engang selv behøver at planlægge noget som helst. Mange andre elbiler har også lignende funktioner med alle de andre netværk, der også findes derude. Men det jeg egentlig gerne vil ud med til jer derude, det er, at folk er meget nervøse for opladning på elbiler. Og ved mindre du skal på kæmpe roadtrips hver eneste dag, så er elbiler på ingen måde upraktiske. Det er selvfølgelig upraktisk, hvis du vælger at købe en elbil, der kan køre 50 km på en opladning. Så begynder vi ligesom at være ude i, hvor at den er rimelig ubrugelig. Men hvis du bare har en elbil med 200-300 km rækkevidde, så har de fleste danskere mere end rigeligt med rækkevidde i den bil.
og du skal huske, at den altid er fyldt hver eneste dag, fordi du sætter den jo til opladning hver dag. Og jeg ved selvfølgelig, at der også er mange andre opladningsmuligheder, jeg slet ikke dækker i den her video, såsom for eksempel opladning ude ved vejen, når du parkerer osv. her. Og der er virkelig, virkelig mange muligheder med opladning. Og det kan være, at det er noget, jeg skal prøve at fokusere på i en anden video, hvis det er noget, jeg er interesseret i. Jeg vil bare give jer en grundlæggende ting med opladning af elbiler, og grundlæggende prøve at sige, at hey, det her med at være så nervøs for opladning er lidt noget fis, og det er altså slet ikke så svært, som folk går og tror. Tværtimod, jeg tror, at den tid, vi har brugt på hurtigopladning, der har vi sparet mere tid ved ikke at skulle hen til benzintanke på noget som helst tidspunkt. Så ved jeg, hvad jeg vil sige, folkens. Jeg vil sige super mange tak for at I så med. Jeg håber, at det kunne bruges, alt den her viden her. Hvis der er noget, I gerne vil have mere at vide omkring elbiler, må I selvfølgelig altid rigtig gerne lægge en kommentar med det. Så kan det være, at jeg kan prøve at se på det næste gang. Så ved jeg, hvad jeg vil sige. Jeg vil sige super mange tak for at I så med. Og ja, se jer.